Hej, jeg hedder Maja, og jeg er uddannet beklædningshåndværker. Jeg har altid været glad for at sy og være kreativ. Og så først så tog jeg en uddannelse på HTX, hvor jeg havde linjen kommunikation, IT og design. Og så tog jeg efterfølgende en uddannelse som beklædningshåndværker på teknisk skole. Og det er jo så en håndværkeruddannelse. Og så har jeg været udlært i knap 2 år. Og jeg har været ansat som beklædningshåndværker. Hvor jeg har siddet og syet for nogle designer. Og nu er jeg så gået selvstændig. Min virksomhed kører jo så ikke 100% endnu. Så jeg har et fuldtidsjob ved siden af. Men ellers så sidder jeg herhjemme i min lejlighed og syr. Og jeg laver jo sådan set alting selv. Jeg designer selv, konstruerer, jeg laver simpelthen mønstre selv, sidder selv og beregner, hvordan målene de skal være på tøjet. Og så laver jeg nogle mønstre, jeg så lægger over på noget stof, og så klipper jeg selv ud og syr op. Og det er jo så både en kollektion, jeg selv designer, så har jeg også nogle sideløbende opgaver ved siden af, hvor nogen kommer ind, og så tager jeg nogle mål på dem, og så laver jeg konstruktioner efter deres mål, eller også så er det en du, der skal måles op til og sys. Så det er sådan lidt forskellige opgaver, jeg har. Og der er det jo så, at jeg bruger matematik rigtig meget. Hvis det er en rundskåret nederdel, jeg skal sy, så skal jeg ud i og have folks taljemål og lave beregnet noget radius, og hvor langt skal sidesømmene være, og dybden være, hvis det er en dug til et højbord, et rundt højbord, så skal jeg ud i at beregne, hvad er radius eller diameteren, og hvad er omkredsen så, og der skal jeg ud i nogle formler, så jeg får omkredsen, så jeg ved præcis, hvad skal siden af dugen så være. Eller hvis jeg skal lave en nederdel med læg, så skal jeg også beregne, hvor mange læg skal jeg bruge i forhold til taljemålet. Så der skal jeg også ind og sidde og lave nogle beregninger, hvor jeg bruger matematikken. Og det er jo selvfølgelig også noget, jeg har lært at sidde og beregne på skolen. Udover det, så skal jeg jo, når jeg skal ud og købe stof og købe materialer, eller jeg skal anbefale mine kunder at købe materialer, så skal jeg jo også kunne beregne, hvor meget materiale skal jeg bruge i forhold til den enkelte model. Eller i sidste uge skulle jeg sy 6 tylskørter, så skal jeg jo beregne, hvor meget stof skal jeg bruge til 1 tylskørt, og så ligesom gange det op, og så jeg ved, hvor meget skal jeg bruge til 6 tylskørter. Eventuelt skal jeg måske modellere tingene og rykke rundt på tingene, så jeg kan minimere mit spild af materialer, og på den måde også spare noget der. Og så ud over det, så er der jo også en masse andre beregninger i forhold til økonomi og kalkulation og sådan noget i materialerne.